bedstefar! Den skulle blive den bedste sammen i deres liv. Mor, dette skal blive den bedste sammen i mit liv. Find nu ikke på noget pjat, bedstefar. Mor behøver ikke være bange. Lille Per og jeg, vi skal have den bedste sommer i hele vores liv. Sammen glædes vi fra den uforskyldte leg. Det er dejligt, bedstefar. Det er dejligt. Og sammen udforsker vi den dybeste alvor. Bedstefar, jeg kan ikke sove. Ja, det kan ikke jeg heller. Se sådan, lille Per, min dreng. Hvor bedstefar her og det. Men bedstefar, jeg kan ikke cykle. Det kan ikke jeg heller. Efter Morgens Vedegard Hansen Jensen Hanses roman kommer nu en historie om venskab mellem en liten ring og en gammel mand. Bedstefar, jeg kan ikke se mig. Skat, det kan ikke jeg heller. Bedstefar! Bedstefar og jeg.